Ja. Vores jordklodes indre opbygning skyldes de mange jordskælv og vulkaner, som sker. Og jeg har valgt at beskæftige mig med den eneste aktive vulkan på Europas fastland, nemlig Vesuv, som er et vulkansk bjerg i Syditalien, nær storbyen Napoli, hvor der faktisk har boet indbyggere i mere end 2800 år. Selvom det er et meget farligt sted at bo, så har de gjort det på grund af en meget frodig jord, der er. Og jeg har så valgt at beskæftige mig med det første udbrud, og det var nemlig den 24. august i 79 efter Kristus, den 6. time, cirka kl. 12. Og at det er en naturkatastrofe, det her, fordi der er folk til stede, og den havde følgende konsekvenser. Vesuv er simpelthen blevet dannet af korrosion af to tektoniske plader, og den afrikanske og den europæiske. Og den afrikanske, det er en oceanplade, og den har simpelthen en større massefylde end den europæiske kontinentalplade. Og dermed så vil den afrikanske subducere ind under kontinentalpladen dybere ned i jorden. Og den afrikanske plade nåede rigtig langt ned, før den så begynder at mærke det enorme tryk og høje temperaturer. Og det der så sker under den proces, det er, at der bliver dannet magma. Og man kan sådan, ja, magma i sin opsmeltende tilstand, det forekommer nemlig meget let, og så er det begynder at søge op, og dermed danner en vulkan på overfladen. Og det vi har med at gøre her, det er en destruktiv pladegrænse. Og det vil jeg helt bestemt mene er den farligste. Denne vulkan, som vi ser her, som er Vesuv, det er en keglevulkan, også kaldes en stratovulkan, og det gør den på grund af sine stejle sider, som er opbygget af sejt flydende lava og det høje vandindhold. Og den store vanddam, det skyldes faktisk, at på grund af havbundens pladen, den har nemlig en sådan anderledes kemisk sammensætning, hvor magmaen bliver fyldt med gasser. Ja. Og på grund af processen mellem den afrikanske plade og den europæiske plade, så sker der desuden en enorm gnidningsmodstand mellem de to plader. Og det er det, der så kan udløse jordskælv. Altså spændingen bliver simpelthen for stor mellem dem, og det var det, der skete 17 år tidligere end det udbrud, altså det udbrud i 79. Og det jordskælv var aktiveret simpelthen vulkanen, og der ophobede sig sådan mange vulkanske gasser der. Og de gasser, de voksede rigtig meget i løbet af de næsten 17 år. Og en kombination af overtryk i vulkanen og jordskælv, altså det var ligesom med til at fortsætte inden de udbrud der. Ja. Og altså, man kan sådan sige, at det der så sker, det er altså jordskælv, det var faktisk helt op på 6,3, altså Richterskalaen. Altså en seriously accident, altså det var virkelig et stort jordskælv, så derfor kunne man sige, at altså man kunne nærmest tænke sig til, at det vil ske nogle år senere. Det vi så ser her, det er, at det dynamiske ryk og skubbelse af pladerne, så de skyldes de her cirkulationer nede under, og de flyder på varmestrømme, og altså man kan sige på den afrikanske og europæiske tilfælde, det er, at der faktisk sker en rykkelse på 2 cm om året, hvor oceanbunden subducerer ind under kontinentalpladen, så det ryger dybere ned i jorden. Ja. Vesuv-vulkanen, det er som sagt sejt flydende magmasmelte, som opbygger efterhånden et stigende gastryk i magmakammeret. Og det ligger cirka 5-6 km dybde her, og altså det er lidt over de nye opdagede smeltede magmalag. Og det giver også en forklaring på, at det fyldes op fra større, altså nedenunder, fordi der opløste gasser, altså i smelten, der er sådan meget vanddam og ekstra kuldioxid og kulilte, og det stammer fra tykke lag af kalksten nemlig. Og det er fordi, det befinder sig under Napoleonbugten, og de kalksten, de blødgør så på grund af den underjordiske varme, og dumper så ned i smeltemassen i dens magmakammer, og derfor igen er der endnu flere gasser i smelten. Magmakammerets sider, de er koldere end omgivelserne, og så er det, at smelten begynder at størkne ud af det, og samtidig med, at de lette krystaller her, de til dels befinder sig i den smeltede lava i kammeret, altså sådan, at de ser til hver i smeltemassen, hvor de tunge vil synke til bunds, og de opløste gasser, sådan, hvor vanddampen og andre opløste gasser, som kuldioxid og svovldioxid og klor, de kan ikke indgå i den størkne, og efterhånden afkøle materiale i restsmelten. Og dermed vil der så danne sig gasbobler øverst i magmakammeret, og de bobler,
det letter så magmans vægt og får det til at stige til værs, og på grund af det trykfald i den opstigende sådan varmetryk er dannet, så er det ligesom sådan tvunget sig til at bevæge op, fordi det letter end sine omgivelser. Og da trykket er mindst for oven, så vil det stige opad selvfølgelig mod jordens overflade, og når omgivelsernes massefylde det er lige med magmas, så standser det opdriften, og der dannes et magmakammer. Og dermed sker der faktisk eksplosionen, og endda på Vinsu, der springs toppen af vulkanen en dag af. Og så da Vinsugi uddøde, der røg ud af bjergsiden, der var massive mængder af pimpsten, som faktisk dannes på grund af gassernes hulrum i den opsivende lava. Og det var 4 til 5 meter i Pompeii og Herculaneum, og der var en kæmpe askesky på højde med 33 kilometer, som siges minder om en pinje, da den stod op som høj stamme og bredte sig ud som grene. Og den aske, den faldt så nærmest på ingen tid og dalede ned på jorden, og den dannede så også et lag, en højde på faktisk 5 meter, altså de byer, de var begravet. Og alt det beskrivelse, vi har for det her fra den øjenvidende Plinius den yngre. Og hans navn, det siger man faktisk også er med til at beskrive, at det var et pinisk udbrud, også fordi der var giftgasser i blandt udbruddet. Yeah. Og efter alle de gentagende udbrud af lava og udbrudsmaterialer gennem 1000 år, så er den på 1280 meter over havet nu, og det er en aktiv vulkan, fordi der er stadig udveksling af gasser, og der er begyndt at komme rystelser de sidste par år. Det betyder faktisk, at der sker noget i undergrunden. Og der er ingen tvivl om, at den vil vågne op for sin urolige søvn og eksplodere i sin fulde pagt, og der er endnu en gang, den vil endnu en gang overraske verden, det er jeg sikker på. Man siger, at Vinsu er ærefrygt indgydende. Dermed så vil jeg også lige nævne, at man fik bekræftet udbruddet i 79 efter Kristus ved hjælp af den øjenvidende, som sagt Plinius, som sendte de breve til hans ven, som var historiker, Tacitus, og det lyder på til at være rigtigt, da man efter Magnusarkinen i 1980 skete, at det viste, at det var rigtigt efter det udbrud, fordi det mindede så meget om, og det gav mening. Så ja, man siger, at Vinsu sover, men dens hjerte er vågen.